Det er så typisk mig. Altså, hvorfor bliver jeg ved med at gøre sådan noget her? Altså, jeg ved godt, det var mig, og det var virkelig dumt gjort, og jeg skal aldrig gøre sådan noget igen. Aldrig gøre sådan noget igen. Jeg kan bare ikke stoppe det. Altså, jeg keder bare så meget i skolen, og ja, og så gør jeg sådan nogle dumme ting. Og jeg kan bare ikke tænke mig om, når jeg først får ideen. Åh, jeg er så dum. Og så nu, så ja, nu skal jeg op til skoleinspektøren, og jeg får altid ballade, og lærerne bliver sure på mig. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre.